Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg min veninde med, men hun er stadig privat. Det er for dårligt. Ja. Yeah. Man kan ikke se særlig meget mig. Jeg ved godt, hvorfor hun er sådan... Sådan der, fordi hun har lidt privat liv. Ja. Yeah. Men en dag, så kommer den... Hvor er det noget? Jeg skal sige, hvad jeg rammer her på den der, hvor vi gør hele dig. Det tager jeg til næste video. Men, i dag skal vi vise, hvad vi har købt. Og ja. I normal og kibo. De første ting, vi har købt, det er sådan en lille armbånd. Ja. Og de der sølvarmbånd. Ja. De koster 10 kroner. Ja, vi siger ikke lige, hvor vi har købt det. Jo, i kibo. Ja, okay. Men det er bare sådan, så det ikke udstår. Ja! Det vil virkelig gerne også købe her. Jeg har den her pose fyldt, og hun har også den fyldt. Hun har to ting fyldt, så. Ja. Så har jeg købt den her scrunchies i også i den samme butik, men jeg siger ikke, hvad for en by jeg har i. Nej. Jeg er i Kibo. Det er en scrunchies rainbow med pels. 8 kroner. Ja. For billigt. Og så har jeg købt den her. Nu er det hun. Mor er så velkommen. Ja. Og det er også i kibo. Og sig lige, hvor prisen er så. Ja. Jeg tænker, siger vi ikke prisen. Den koster 35. Det er sådan okay pris. Fælserne siger, det er dyrt, og så har vi vist en samme ting. Ja. Yeah. Det er sådan en ansigtsmaske, det er det samme. Den sidste gang, jeg havde brugt den her, den synes hun var meget god. Ja. Yeah. Det synes jeg også, at den skal sidde i 15 minutter, og så skal man bruge den gren. Den var sådan okay. Jeg tror, man skal bruge en... hvad skal man bruge for en gren? Det kan du se bag på. Men det er lige meget, hvad for en creme, man skal bruge. Jeg bruger bare en anden creme til. Sådan en lotion. På en lump. Og så har jeg købt sådan en her. Ja. Ansigtsmask. Som... Ja, som jeg også har, men den er bare derhjemme. Ja. Det er med peach, og den er, tror jeg, er god. Jeg er ikke sikker. Jeg har ikke brugt den. Spørg mig ikke. Jeg har brugt nogle af de andre ansigtsmasker fra normalt. Den der Fox. Revask. Den er god. Så har jeg... Den her øjenbrynsblyant, sådan at jeg rigtig bruger sådan rigtig meget til min bryn, fordi jeg plukker bryn, og det er en dårlig vane, og så jeg plukker ikke så meget bryn mere, men det har gjort mig sådan, at min bare for farve. Ja, og så har jeg også den her eyeliner her. Mascara har Maja givet mig. Så... Ja, den er meget, meget, meget flot. Så har jeg sådan her falske negle lige hjem. Jeg har falske negle derhjemme, og jeg bruger dem ikke alt meget, men jeg skal bruge mamma, end jeg ikke gjorde sidst. Ja. Og så har jeg købt den her foundation. Fit Me. Foundation, ja, i farve ven. Hvad? I farve... 122. Ja, 122. Så, ja. Og så, jeg har også købt foundation. Har jeg købt den her? Nej, der er ikke. Og så, jeg har købt sådan her Fit Me foundation i farve 105. Pumpe foundation. Og nu viser vi også lige andre ting, som I kan købe derude, hvis I ikke ved, hvad I vil købe. Okay. Så, ja. Så har jeg købt den her. Hvad er det nu, det hedder? Hvad hedder det nu? Det er spray, den er så tyk. Ja, det er deodorant spray. Og den dufter virkelig godt. Og jeg glæder mig seriøst så meget til den her foundation, fordi jeg ved ikke, hvordan den ligger på min ansigt. Ja.
Og så har jeg også købt den her. Special gel. Okay, jeg får fået den bumser. Foundation flot. Og det har jeg købt i, hvad hedder det? Over i Jylland, på Bunkermuseet. Det er den her Olsenbanden sukker. Jeg kan se det. Og der står også noget nævnt der. Kan man godt se. Det er de tre drenge. Og der står. De hedder godt igen. Det var lidt svært at se, hvornår sukkerne sidder slået. Skal vi være det igen? Ja, de siger Benny. Der er Egon, der er Benny, og der er Kjeld. Og så har jeg også købt den her hårklemme. Den er sådan grøn. Ja. Nå, jeg skulle også købe den her. Så har jeg købt høretelefoner i normal over i Næstved Storcenter. Og så har jeg også købt en regndækken til den kæphæs og en refleksdækken til kæphæs. Og så har jeg også købt den her. Også mattes. Det er sådan lidt hyggeligt. Jeg har også pludselig at slikke derhjemme, men det er lidt kedeligt. Slik er jo slik. Og det er noget, jeg har ikke vist den her. Så har jeg også købt en concealer. With me concealer. And with my concealer. Og det er en farve 10. Ja, en farve 10. Det er så god, tror jeg. I dag så skal vi også lægge makeup på hinanden. Men det ligger, viser vi ikke på YouTube, fordi... Kun hvis... Jo, på grund af, at vi skal bestemme sådan, hvordan man hvis en hinanden, man skal bestemme, hvordan, jeg skal bestemme, hvordan Maja skal se ud, hendes tøj, hendes makeup, hun bruger, men hun skal selv lægge makeup på, og hun skal gøre det samme med mig. Måske laver vi en video, måske. Ja, når du er lidt mere åbne op for dig selv. Ja, og så den her brune. Okay. Ja. Den her video har taget seriøst for en evighed. Kun 7 minutter. Så har jeg købt den her gule. Okay. It's a cat. Og så bare vi tilbage. Det er fordi, hun skulle sige noget til sin lille mor. Ja, det er sådan. Jeg har købt her ind. Ja. Og så den her balsam spray. Mattes. Ja! Mega, mega, mega slæg. Slag en gang. Jeg slog det mærke til den. Jeg er sendt på en anden. Okay. Og bare roligt, vi har altså også testet de der foundation og concealer på en anden. Hos os. Ja. Og så har jeg købt den. Det har jeg heller ikke. Men hvis I gerne vil se videre, at vi bestemmer hinandens outfit. Så ja. Så kan I se videre på hendes kanal. Jeg laver også snart en YouTube-kanal, så den skal vi nok. Har du ikke noget? Nej, jeg har ikke lagt nogen video op eller noget som helst. Men... Jo, en. Nej, jeg har taget den ned. Hvad? Jeg ved det ikke. Men, hvis I gerne vil se mere af det her. Og det her, og vi skal da ikke nu, fordi der er ikke mere, vi skal vise. Ja, så følg hende og mig. Men mine.